Okay, jeg har valgt den her reklame for Marabu. Emnet er selvfølgelig den her Marabu-chokolade, og reklamen blev udgivet den 8. maj 2014. Og det er selvfølgelig en reklame for Marabu og det chokolade, som den laver. Og det eneste, der er på reklamen, er egentlig den her, de her 2 chokoladebarer, som ligger oven på hinanden. Det gyldne snit passer sådan nogenlunde, fordi at heroppe der rammer du sådan lidt, sådan det røde og lidt tæt på det blå. Hvor her der rammer du mere det gule, lidt ligesom her, og heroppe der går det mere op i den der orange farve. Samtidig med at den indrammer det her Marabu chokolade her indeni, hvilket jeg jo synes passer mega godt til. Og farvekombinationen på de har valgt rød her, som kan betyde kærlighed, hvilket måske er kærlighed til den chokolade, som de giver. Den kærlighed, som de føler, at de giver videre til folk. Den orange her, og gule, som er varme. Og det vil nok være udtryk for det der med, at ja, du spiser chokolade, men du får sådan en dejlig følelse, hvilket også er det, den blå udstår meget for. Det her med, at man føler sig godt tilpas. Samtidig med, hvilket jeg også synes, gør, at man måske får mere lyst til at spise chokolade, fordi at hvis man eksempel sådan skrigende pink, og så er der bare rød med Marabu, så er det sådan lidt underligt, hvor det her det er mere indbydende for folk. Balance i billedet. Jeg synes egentlig, at balancen er okay, fordi at chokoladen den er egentlig i midten. Og selvom den sådan hælder lidt til den ene side, sådan her, så synes jeg ikke rigtig gør noget, eller ødelægger den balance, som egentlig er i billedet. Og ADM-modellen. Attention, attention, interest, desire og action. Attention, det får man jo fordi, at der er kun den her Marabu på billedet. Og interest, det er fordi, at det her med, at jeg sagde før, som at det gør, at man, at den er god, det ser godt ud at se på, og det gør, at man bliver mere interesseret i det. Og så finder man, at det er Marabu, hvilket er chokolade, hvilket man gør, at man har lyst til chokolade. Og så har man den her lækker sulten, som så gør, at man går ud og køber den her chokolade, hvilket så er action. Så her der synes jeg også, at AD passer meget godt ind i forhold til det her reklamebillede. Kiss. Kiss betyder keep it simple stupid, hvilket passer meget godt her, fordi at og på billedet, vi skal rulle op igen, så det eneste, der egentlig er, det er den her chokolade. Så der er ikke alle mulige andre faktorer, som spiller ind, som gør, at reklamebilledet her virker sådan meget forstyrrende. Og i stedet har de gjort det meget enkelt og sagt, okay, hvad er det, vi skal vise? Vi skal vise den her Marabu, den er god. Og derfor har de så gjort det sådan her. Og typografi, der er ikke rigtig noget tekst på billedet, undtagen det her Marabu, og will laugh about it in 10 years chocolate. Marabu, det står sådan med kæmpe fede bogstaver, som virkelig, finder ud af, okay, det er det Marabu chokolade. Og we laugh about it in 10 years chocolate. Der er det sådan meget med, at okay, det der will laugh about it in 10 years, det står med stort, men chocolate, det står med småt, fordi at det er ikke så meget det, man skal lægge mærke til. Man skal mere lægge mærke til det her med, at det er en ting, man kan hygge sig med. Det er en ting, som man kan spise alene. Det er en ting, man kan have sammen med venner, mens man sidder og hygger sig. Og når man så tænker tilbage på det, så kan man måske tænke, når jeg spiser vi egentlig Marabu chokolade, for eksempel. Hvilket er altså derfor, at de har puttet sådan nogle her ind. Og det her, det er for eksempel bare en af dem. Der er flere af dem, hvor der står andre ting på. Og nu tog jeg bare den her, fordi jeg lige elsker det her citat, fordi jeg synes, det passer rigtig, rigtig godt til Marabu chokolade. Egentlig sådan hygge, fordi at når du hygger dig med dine venner, så kan det hurtigt gå op i det der med at
spise slik og også en god film, hvilket jeg synes, at Malibu for mit vedkommende er en stor del af. Så jeg kan virkelig, virkelig godt lide citatet, og derfor gør det, at når jeg skal hygge med mine venner, så er det derfor, jeg vælger Malibu chokolade. Yep, og det var sådan set det.